Vi er på DG Nordkraft Aalborg, hvor der er sådan en stor klatrevæg derovre bagved. Og jeg har lige været op af den meget høje væg, der bagved sådan er sådan cirka 20 meter høj. Og den er lidt svær nogle måder, andre måder sådan lidt nem og svær, sådan forskelligt. Hvis vi starter ud hernede i bunden her, der ser det ikke så slemt ud, men det er godt nok en lodret væg. Altså, hvor starter man ud henne? Det er alt efter, hvorfor man tager. Hvis man tager den der lige en, som ham deroppe, han tager, så går den lige op sådan, det er ned bunden. Og hvis man tager den der, jeg lige tog op, den der skrå, lidt skråvæg der, så sådan, det skifter sådan meget med, hvor man skal have armene ud og benene ud og sådan forskellige greb. Du siger der forskellige greb. Hvad menes du med det? Det er de der knopper, der er på hele væggen oppe. Det er forskellige greb i forskellige sværhedsgrader, kan man godt kalde det. Okay, så nogle af de forskellige farver, de er inddelt i, altså en rød fil for eksempel er et rigtig svært greb, eller hvordan? Nej, det er forskelligt alt efter, hvor store altså man har imellem grebene og fingrene, sådan, alt efter og fødderne. Sådan. Okay, men der er forskellige typer ruter, ikke? Der er nogle, der er sværere end andre, er der ikke det? Det er der. Der er nogle, der er sværere end andre. Er det noget, du har gjort før? Ja, jeg har gået til det. Du har gået til det? Er det noget, du har gjort herinde? Nej, det er noget, jeg har gjort tæt på Sæby. Okay, og de har en væg, der minder om den her, eller den her større? 10 meter høj. Okay. Men altså noget af det, nu kan man se det her, den væg, som vi har kørende her, men hvis vi kigger ud til venstre, så er der sådan en væg, som mere eller mindre, man hænger op i loftet. Er det ikke sværere? Nej, det er alt efter, hvad man har lyst til at klatre i. Okay. Er det noget, du kunne finde på at gøre ude i det vilde? Ja, hvis jeg havde udstyr til det og havde lyst. Jamen, nu siger du udstyr. Hvad er, vi har sådan et bælt på. Hvad en sele på, som det går ned ad benene og rundt om maven. Og så får vi så et ræb på, og så alt det sikkert. Eller sådan noget, sådan en krog, som man kan få til sig fast, som han har på derover og for at sikre. Sådan når man peger op. Ja, fordi det er vel altid nødvendigt, at der er to til sådan et klatre her. Hvad laver manden på jorden? Han holder snoren, så hvis man giver slip op, eller hvis han hænger sig bagud, så holder han en, så man ikke falder bagover og slår sig helt vildt. Okay, så han er sådan et sikringsanker. Hvad har fået dig til at dyrke sådan en sport som det her? Ja, jeg synes bare, det er sjovt og hårdt. Hvad er forskellen på sådan noget her, som er fodbold? Det er vel også sjovt og hårdt. Hvordan er det anderledes? Fodbold, det er mere hårdt for benene og sådan fysisk. Og det er også hårdt fysisk, bare for armene og så mentalt. For hvis man er sådan lidt højdeskræk, man gerne vil udfordre sig selv og sådan forskelligt. Så det er noget med at prøve nogle forskellige grænser? Ja, det er det. Okay. Super. Jamen, tusind tak. Prøv at fortælle, hvad man går sådan igennem, når man sidder deroppe. Hvad tænker man på? Ja, man tænker, kan jeg nu klare det her? Om jeg kan klare det? Og så tror jeg, der er en viljestykke, der siger, jeg skal klare den. Det er sådan, jeg har. Jeg skal klare den. Okay. De forskellige, hvad kigger man efter, når man er deroppe og leder efter de forskellige greb? Ja, jeg leder mest efter håndgreben, så jeg kan finde fodgreben. Det er den bedste måde, jeg synes, at få fat i. Okay, og er der nogle greb, der er bedre end andre, eller prøver man sådan at tænke ruten frem, sådan inden man kommer derop? Tja, ja, man prøver lige at se, om jeg gør det rigtigt. De der greb, som der går ind af, de er nemmest, de er bedst. Også med foden og det. Men så de andre, som er svære at få fat i. Men kan man sådan, når nu man er derop, kan man sådan se længere frem, om det nu er en smart vej, jeg er gået? Ja, det kommer man til at tænke over, og det her er nu den rigtige, fordi så begynder der at komme færre og færre af dem der. Og så tænker man, ej, er det her, har jeg nu valgt den rigtige vej, eller skal jeg vælge en anden? Og så tænker man, om man skal gå til højre eller venstre. Hvis vi lige kigger på ham, som står for kurset, så før der var han sådan helt inde ad væggen, og nogle gange så hænger han sådan lidt ude. Hvorfor er det godt at være inde ved væggen?
Det er fordi, at så har man mere styr på sig selv, og så er der let vægt, i stedet for at man hænger ude, fordi så er man svær vægt. Og så er det hårdt, så skal man hænge på sig selv nærmest. Så tættere man kommer på vægen, jo nemmere er det at holde sig selv? Ja. Okay. Er der andre tips, man lige kan få med på vejen? Tja, man skal bare først at finde fodgreben. Det er det vigtigste, for så kan man også og håndgreben. Okay. Og når man så skal ned, så skal man jo slippe og hoppe ud, hørte jeg. Det lyder meget skræmmende. Ja, men jeg plejer altid at have fast i rebet, fordi så ved jeg, at jeg har fast i noget, så jeg ikke falder ned eller noget. Det synes jeg er nemmest. Okay. Men der er eddermame langt ud. Selvom 20 meter ikke lyder meget, så er det eddermame langt ud. Ja, man kan godt blive lidt bange og tænke at få højdeskræk. Men jeg synes altid, det er nemmest at falde, du ved, sådan rappelle ned, i stedet for at klatre op. Super. Men tusind tak for din tvivl. Okay.